lytter derude, Jonas. Ja, det synes jeg godt rigtig fint. Det har været en god dag. Det har været rigtig, rigtig dejligt. Og også, jeg slapper rigtig meget af. Det synes jeg har været dejligt. Og nu ligger vi på Alta Pura, som er det fedeste hotel, der er i Toronto. Og ja. Bare dangerer den i Spanien. 50 er det. Ja. Og det kan være, at vi skal sove helt holdt nu. Ja. Man kan sagtens klare sig af, at man er ude, der er skidt.